hvis folk, de ikke ved, at de er velkomne, og de ikke føler sig velkomne, så vil de heller aldrig nogensinde blive en del af samfundet. Og hvis de ikke bliver en del af samfundet, så vil de heller aldrig nogensinde kunne være lige så loyale over for samfundet. Fordi det vil aldrig nogensinde være deres, altså den følelse af, at det her det er mit, det er noget, jeg skal passe på, det er noget, jeg skal give videre til mine børn. Profeten Muhammed har jo sagt, kærlighed til landet er en del af troen. Så den her følelse, jeg har med kærlighed til Danmark, og den taknemmelighed, jeg har, bliver igen bare understreget af min tro. Også hvis jeg skal være en god muslim, så skal jeg også være en god dansker og en god medborger. Man er den person, man er. Man er et menneske, og det er det vigtige. Men selvfølgelig, når nogen spørger mig, så er jeg selvfølgelig uden tvivl dansker. Og jeg tror, de gange, jeg bliver mindet mest om, at jeg er dansker, det er nok, når jeg besøger Pakistan. Så finder jeg ud af, at jeg er i hvert fald ikke pakistaner. Det er deres måde at gøre tingene på. Jeg synes, de skal vide, at vi er i hvert fald nogen, og jeg er sikker på en hel del, som ikke har glemt, hvordan Danmark har taget imod os. Jeg kan forsikre om, at for mit vedkommende, at det vil vi aldrig glemme. Og uanset hvordan nogle folk, som må synes, så vil de altid finde os side om side med vores medborgere.